Okay, Henrik, så kører kameraet. Værsgo. Ja. Ja, så er vi inde i den gamle skolestue. Det var jo her, hvor Hanne, Gerda og jeg, vi sad ikke ved det bord, men ved et næsten magen til. Det her, det har vi fra Vingårds Allé nummer 37. Det har vi efter mine bedsteforældre. Men der stod et gammelt egetræsbord, og der sad vi altså og gik i skole med hver sit pensum. Jeg var født i 29, Gerda var født i 30, han var født i 26, så det var jo ikke den samme årgang. Det fjerde hus, mor tegnede og modellerede, var malergården. At bygge dette hus var en stor proces. Det blev et yndigt og skønt hus. I flere år blev mor og far ved at forbedre på det, og som jeg senere beskriver, fortsatte mor og jeg med ændringer og forbedringer i 80'erne, og i Gyda Uldals udsendelse Svanernes Hus, Malergården, er der en situation, hvor mor ser sig omkring i det nye spisekøkken og siger, ja, vi er ikke færdige endnu. Jeg håber, at vi bliver færdige, før jeg dør. Her ligger min mors urne, sat ned her den 25. august 1995, hvor mor jo altså døde den 18. november året før i 94. Der udtalte hun allerede ved sin 100-års fødselsdag, at journalisten spurgte hende, hvordan og hvorledes, hvad skal der nu ske? Og så sagde hun, jeg vil i hvert fald ikke op og lægge på kirkegården i Grevinge. Jeg vil ligge i min egen jord. Ja, så sidder vi her i atelieret i det allerhelligste. Det var min fars arbejdsrum, og den er jo designet til ham med lys fra 3 sider. I Hellerup, der var der jo slet ikke det samme lys, så det skulle han have. Det inspirerede ham. Far var jo lysets maler, lys og skygge. Det var impressionismen og ekspressionismen. Det var det, der drev ham. I parentes kan jeg sige, det er også det, der driver mig i mine fotografier. Det er også hele tiden, jeg arbejder med lys. Så der har vi altså noget til fælles. Jeg falder ikke så langt fra stammen. Det var jo ikke et sted, man bare vadede ind her som dreng. Man bankede på døren, den var gerne lukket. Ikke låst, men når far stod og arbejdede, så skulle han have ro. Han kaldte os ikke ind og se på billederne, før han syntes, at han var helt sikker på, at nu havde han noget at vise frem. Jeg opgav maleriet på et tidligt tidspunkt efter 13 års forløb til fordel for fotografiet. Og det har jeg aldrig fortrudt. Det har givet mig et spændende liv ude, hvor jeg har mærket historiens vingesus og været sammen med mange mennesker. Det passede bedre til min psykologi, i stedet for at stå og nørkle alene, så være ude i der, hvor tingene foregår. Far var jo, altså, det var inspirationen, der drev ham, og derfor skulle billedet, det skulle gøres færdigt i marken. Og når først han lappede på det herhjemme, så var det ligesom om, at så mangler der gerne noget. Der har han altså overarbejdet nogle billeder. Det galt navnlig portrætter. I 40'erne, der synes jeg, at han gik delvis i stå. Det var baggrunden, det stod og faldt med.
hvor han bare lavede nogle støj, men der kunne han altså blive ved at ælte for længe. Så er vi i havestuen, og det er jo husets sociale centrum, hvor atelieret var min fars arbejdsværelse. Så er det var stedet, hvor vi sad om aftenen, hvis ikke vi var oppe i Valdemar Rørdams stue. Mor sad og læste højt her i sofaen af tidens bøger, Tre mand i sneen og Fritz Reuters Landmandsliv og Valdemar Rørdams forskellige skriverier og også af min fars digte. Og jeg sad altid her i kakkelovnskrogen. Der havde jeg så nogle små jernringe inde imellem gløderne, og når de var fuldstændig varme, så tog jeg dem ud, og så havde jeg hernede på stolpladen, der anbragte jeg så linealer, som jeg havde snittet, og blomsterpinde, og så fik de ornamenter fra de her snoede jernhistorier. Jeg sad jo i fængsel 2,5 år, dengang, da jeg i 68-69, hvor ballonen ravnede, hvor jeg havde solgt af min fars malerier uden for lov. Jeg lavede kortene på bordet, altså vi græd jo alle sammen, altså det var jo hjerteblod. Jeg havde jo altså taget virkelig dejlige billeder af min far og solgt. Det ville far jo også selv have gjort, fordi han skulle også leve, men det skulle jeg jo aldrig have kommet ind på. Det var jo i virkeligheden en form for et ungdomsoprør. Altså både Hanne og Gerda og jeg, vi kom jo meget sent med hver sit ungdomsoprør. Gerda gik i kloster, det var i 64, der var hun jo altså 34 år gammel. Hanne forlod familien nede i Spanien og gik på egen boldgade i Rom, men hun stillede også mine forældre stolen for døren, men min mor sagde, at vi skal ud og køre en tur, og så kørte de op til Stenhøjen, deroppe ved Stenbjerg, og vognen stod nede ved vejen, og så sagde Hanne, nu er der ingen mikrofoner eller noget, og nu får du altså kniven på struben, mor. Jeg vil have 10 billeder, fordi jeg vil starte min egen tilværelse, og jeg er nødt til at have noget startkapital. Så det var hendes ungdomsoprør. Familien sad jo på os. Altså, vi var jo opvokset i en osteklokke. Vi gik ikke i rigtig skole. Vi havde ikke nogen kammerater herude. Kom der nogen ude ved vejen, så blev de værfet af. De skulle ikke blande sig. Og vi omgik altså ikke de jævnaldrende, og det var med velberådet hu. Forældrene, de syntes jo, vi skulle ikke have en negativ påvirkning ude fra samfundet. De skulle nok bestemme, hvem vi skulle være sammen med. Og det var familien. Vi var jo fuldstændig uegnede til det polariserende liv. Altså, jeg kom på Herlufsholm, jeg kunne jo ikke gebærde mig. Jeg blev mobbet. Jeg kom ned med sommerfuglenat og træsko, og så havde jeg godt nok uniformskasket på, fordi det var jo obligatorisk. Men jeg kunne slet ikke gøre mig mellem de andre, som jeg havde gået i børnehaver og fritidsklub, og jeg ved ikke hvad, og var integreret blandt hinanden. Så jeg fik buksevand og alt muligt. Det var der også andre end mig, der fik. Men det klarede jeg, men det var hårdt. Og så har vi et portræt, som min far har malet af mig, og jeg er formentlig en 6-7 år gammel der. Og han blev aldrig færdig med det, fordi jeg gad altså ikke sidde. Jeg ville hellere ud i haven og fange sommerfugle, eller ned i fjorden og fange rejer. Men det gør ikke billedet dårligere, at der er det bare... Nej, men det skulle bare ikke hænge her. Det skulle stå på et stafeli, og så skulle der ligge en palet med nogle pensler. Så kunne man se, det her, det var under arbejde. Det er en gang, ja. Og jeg har jo sagt det til direktøren, og så kunne der hænge et andet portræt af mig der.
Det var jo en kæmpe byrde, navnlig på min mors skuldre, at drive dette landbrug her. Altså med 2 voksne mand i marken, en alt mulig mand, der hele tiden skulle beskæftiges, 2 piger i huset, husholdningselever og 2 pensionærer, Valdemar Rørdam og frøken de Jonquière, og masser af gæster om sommeren. Altså det var et stort hus at føre, og mor malede jo ikke. Hun lagde jo maleriet på hylden til fordel for at kunne føre det store hus. Og det var en lidenskab for hende, og det gjorde hun. Men det er klart, at det også var en belastning. Og den slap de altså for, da de kom ud at rejse. Så var de kun sig selv og de pensionater og huse, vi lejede i. Og senere fik vi jo det rullende hus. Mors 5. hus blev husvognen Casambu. Den fyldte nok ikke meget i kvadratmeter, men dens betydning fyldte uendelig meget og godt i vort liv. Den muliggjorde vores rejser gennem næsten 20 år med malersager, hund, hygge og en rimelig bekvemmelighed. Lige til fællesrejserne sluttede, da far var 88 og mor 74 år. Ja, vi står her og kigger på de 3 store billeder, som Hanne, Gerda og jeg, vi malede i sommeren 1951 i Serra Estrela i Portugal. Det var vores livs indtil da største oplevelse. Vi var altså virkelig oppe i naturen i 1,5 måned i dette månelandskab, 1800 meter over havets overflade, over trækgrænsen. Hanne, hun fortsatte indad lige til sin død. Det sidste billede, hun malede, det var i august 85, hvor hun så døde i 86, kun 60 år gammel. Da hun blev bedre og bedre med årene. Og hendes sidste billeder, de er sådan helt Chagall-agtige, hvor hun jo altså kæmper med alle de tanker, hun gør sig om livet efter døden, med sjælevandring. Og det kan man se fra 2002, hvor hendes helbred begynder at vakle. Der kommer hun altså ind med disse billeder, hvor figurerne hænger op i luften, ligesom på Chagalls malerier. Og det er simpelthen døden, som hun forestiller sig, at selvom mennesket er skrøbeligt, så er der altså en sjæl, som lever videre. På markerne i øst ser man strudsenes silhuetter, i vest går får og brogede gæs og græsser. Der er det, når jeg går af disse stier i dette landskab, at jeg føler, at jeg går ind i fremtiden. Ved næste sving af den grønne sti er det der alt sammen. Den hvidkalkede malergård midt i den have, der allerede nu omslutter den med sit blomsterhav, sine brede hække, stensætninger og opstammede buske ud mod marker og fjord. Fremtidens besøgende og de, der allerede nu kommer her, skal kunne fange de vibrationer, der findes, og som kan fortætte sig til syner. De er der jo usynlige omkring os, de der levede så inderligt her. Vi færdes i det, de skabte, og vi færdes i det, der var her før dem. De kræfter, det lys, der blev deres livs tema og inspiration. Det blev det for den lille hvidklædte mand Sigurd med sit sind fuld af kampe og drømme, og for Agnete med den store ro, ud af hvilket handlekraften strømmede motorisk rytmisk, i trofast slid eller myndigt styrende regerende. Han står jo op på bakken og maler, og hun med sin roligt vuggende gang er på vej gennem haven. Noget nyt sker, en strofe synger imod mig, men også fra os får du svar. En gang når vi færdes i rummet, usynligt omkring dig.